audition Lise Baastrup til rollen som Masha. Hej. Nå, okay. Hej. Godt at se dig. Tak. Lise, fedt du ville komme. Det er jo en audition, men Jamen, der er jo andre, trods alt. Men jeg vil gerne høre, at jeg er interesseret. Altså, jeg er interesseret på det. Har du læst noget? Altså, jeg har hørt om Mågens. Ja, okay. Men du har ikke læst den? Ikke lige de sidste par dage. Så du ved ikke noget om rollen? Nej. Men altså, vil du overhovedet have rollen? Ja, selvfølgelig vil jeg det. Det vil jeg da helt vildt gerne. Okay. Men har du noget, du vil sige? Nej. Hvad får jeg? Altså løn? Mm. Det ved jeg ikke. Nå. Det er jo givet. Styr på dine ting.